Bøs. Bøs har jo det hele op på det der arbejde her. Den ene er mere syg end den anden. Nu kommer der tilskuer på, Huger. Der er der nerver. Nu viser Allan, hvor god han er til at jonglere. Prøv at lægge den op på nakken. Kan du det? Nej. Prøv en gang. Så du kan. Prøv at se. Kan det her? Og så læg den. Ja, for helvede. Læg den dog op på nakken, mand. Kan jeg ikke. 4 krydser, men... Satans. Det er urealistisk, det der, mand. Er det ikke godt nok? Nej, det er ikke vigtigt. Sådan, vores ven! Og leverpostej og de sidste 2 ting, der venter, det er jo så flæskesteg og hakkebørger. Og så har jeg et voldsomt temperament, der kan gøre, at det går lidt ud over morgendagen. Man kan sige, hvis vi tager historie nummer 1 først, så handler det om dengang, at det er jo en hemmelighed, at Stine og jeg fik Oline for, hvad, 18-19 måneder siden. Jeg skulle nok slukke det. Det er sådan noget med, når du stikker to fingre op. To fingre? Ja, hvor finder du G-punktet, så trykker du ned på maven og bla. Så kører du bare. Ja, men det er rigtigt. Og så kører du bare. Og så får de orgasmus el maximalus. Og så bagefter. Men næste morgen skal jeg læse 3 sidste. Det der bliver det er også, det er ikke dumt, du ligger og dolerer. Du kan jo spørge, hvordan er det her? Nej, men de har... Hvordan vil du gøre? Videre. Op under maven, der har de sådan, når du stikker 2 fingre ind, der har de et G-punkt, ikke? Og så hvis du trykker ned på maven, så kan de mærke det her G-punkt. Og så kan de bare få orgasmus maximalus. Bøge, er du gynækolog? Nej, jeg har læst Johan Ørting, siger jeg til. Hey. Men Møsser, han er gået kold jo allerede her klokken 20 minutter over 12. Det vil vi gerne. For en gang skyld, Borgens ven. Der er det sgu dig, der ikke er gået kold først. Ja. Nej, kraftedeme ikke. Administratorerne er i krise. Fordi jeg har med det i den paragraf 1 historie. Og vi lever i nuet. Vi lever i nuet, og han er i krise. Det er verdens sidste der. Så det er altså professionelt. Ja, i den grad, det må man sige.